Nå, men så siger jeg nu, at det er den 27. januar 2024. Det er jo meget vigtigt med datoer. Det er det jo for eksempel også inden for astrologien. Og der sker jo en masse inden for astrologien i øjeblikket i vores tider. Jeg vil sige med det samme, mit navn er Søren Ingemann Larsen, og jeg har ikke noget som helst forstand på det her. Men det kender jeg en, der har. Og han hedder Jan Schultz, og han har indvilliget i at forklare mig nogle ting om det der, og det kan jeg jo lige så godt dele med andre, så det er det, vi prøver på her. Og som sagt, jeg ved ikke noget om det, men jeg skal nok sige til, når du siger noget forkert, Jan. Ja, men når du ikke ved noget om det, så ved du ikke, om jeg siger noget forkert. Nej, det er rigtigt. Ja, men det er jo en meget god indledning, som jeg vil fortælle om, fordi at Pluto, selvom den er en meget lille planet, vi kan lige få et billede af, hvor den ligger henne i vores del af solsystemet. Hvorfor kan jeg ikke lige Her har vi vores solsystem. Den eneste fejl på det her billede, det er, at der er 2 fejl, og måske flere. Det er, at solen er tegnet alt for lille. Solen fylder faktisk, så at den kunne rumme alle planeterne inde i sig selv. Men går vi ud af himmelrummet, så har vi Merkur, Venus, Jorden, Mars og Jupiter. Og den anden fejl var egentlig, at der ligger et bælte her mellem Mars og Jupiter, der hedder asteroidebæltet. Og så kommer vi til de 2 største planeter, Jupiter og Saturn. Herfra kunne man ikke se længere indtil 1781, hvor Uranus blev fundet, og i 1846, hvor Neptun blev fundet, og senere i 1930 blev Pluto fundet eller opdaget. Den har sikkert været der altid. Og Pluto er den mindste af planeterne. Den er mindre end den, man regnede med førhen var den mindste, som er Merkur. Men der er Pluto endnu mindre. Og det vil sige, at det er fortegnet lidt her, at den er i virkeligheden mindre proportionelt i forhold til billedet, eller hvad? Nej, fordi at hvis du kigger på billedet, så er den mindre end Merkur. Og det passer også? Og det... Ja, og det passer også. Altså det, der er en stor fejl med billedet, det er, at solen har fået en meget lille omrids, eller en meget lille... At den fylder ikke ret meget. Nej, jeg er godt klar over, at den er jo gigantisk i forhold til planeterne. Stor, ja. Og så skete der det i 2006, altså siden 1930 har Pluto hørt med til vores solsystem. Men i 2006, der sad nogle der var en kongres med astronomer, en verdensomspændende kongres. Og i den kongres, der sad en stor gruppe, hvor formanden, han syntes, at Pluto skulle degraderes. Den skulle ikke være en planet mere. Og så skete der det, at da alle de andre gik til frokost, så blev hans gruppe tilbage og stemte for, om Pluto skulle degraderes. Og det er jo klart, at den der gruppe, som i forvejen havde sådan forudgodkendt i sig selv, at Pluto skulle degraderes som en planet, de besluttede, at den skulle være en dværgplanet. Men som sagt er en dværgplanet lige så meget planet, som en dværghøne er lige så meget høne, og en dværgkanin er lige så meget kanin. Men så skulle Merkur jo også udnævnes til en dværgplanet. Nej, fordi at der er nogle bestemte astronomiske forholdelser. Altså en planet blandt andet er, som jeg har forstået det i astronomien, en energikilde, der går rundt om solen, og i dens bane, der har den skubbet alle andre små klippestykker bort. Men i den plane af Pluto går, der er stadigvæk andre energiformer. Aha. Og det er jo nok derfor, at de sådan ikke rigtig sådan helt har vil vedkende sig, at den er en planet. Det er altså ikke kun størrelsen, der bestemmer det. Nej. Men Pluto har jo, altså fra gammel tid, før man kendte de der 3 nyere planeter,
Altså nu kender man lidt flere, fordi der er dukket nogle andre op siden 2006, som måske også indikerer, at vores verden er blevet mere fragmenteret og mere spredt. Se, at jeg har lavet sådan, eller fundet på nettet, det er helt forbavsende, hvad man kan finde på nettet, men her er et kredsløb på Pluto, hvornår den går ind i forskellige tegn. Og det er sådan, at hvert tegn står for nogle bestemte kvaliteter, bestemte arketyper. Men må jeg putte et spørgsmål ind? Selvfølgelig. Astrologien, det er jo en gammel videnskab. Ja. Der kendte man jo ikke Pluto. Nej. Men altså, at man har kunne, altså i alle mulige myter og guddomme har man altid haft en eller anden energiform, som kan relateres til den kraft, man nu kender til Pluto. Altså man har altid haft med underverdens herskere. Det vil sige, at man har vidst om Plutos eksistens uden rigtig at vide, at den var der. Ja, det kan man godt sige. Ikke? Altså man har bare personificeret den ind i en anden planet, fordi at i gamle dage, der var det sådan, at man jo kun kendte planeten til Saturn, og sol og måne, som ikke er planeter, men egentlig for nemheds skyld hører til planetverdenen, de fik et tegn hver, og så var der 6 planeter tilbage. 5 planeter tilbage, Merkur og Venus og Mars og Jupiter og Saturn, og de fik 2 tegn hver. Okay. Som er de styrede. Og Mars, som er, når man kigger på himlen, sådan lidt rødlig i det, at den styrer handlingskraften på det udvendige plan. Der er den udvendige kriger, men den styrer også Skorpionen, som er den indvendige kriger. Se, vi kan lige få et billede af Skorpionen, sikkert. Den er her. Det er en hollandsk maler, der hedder Joffre, der har lavet de billeder af hver eneste stjernetegn. Og de er ret så sigende. Så i gamle dage havde man jo alle mulige myter om grådighed og begær, og det var bedre at rense sig selv ud. Og det er jo overført i den der legende om Sankt Georg og dragen. Dragen er jo altid begæret inde i en. Og nu om dage, så begynder Pluto at få mere kvalitet, magt med hensyn til at ville styre det, der ligger i Skorpionen. Altså den er mere, altså alle de planeter uden for Saturns bane er mere kollektive indstillet. Og Plutos kollektive indstilling drejer sig om dybe, transformative værdinormer i samfundet. At vi skal være ens, vi skal have de samme ressourcer, de samme muligheder. Og dermed er den i gang med at rense ud på alt det, som igennem tiderne har stået som en blokering, fordi folk har været for grådige. Fabriksarbejdere, eller ikke fabriksarbejdere, men dem, der ejer fabrikkerne og de forskellige landes overhoveder, regeringer osv. Så der er mange, der har måttet lade livet i lang tid. Især siden 2008, hvor Pluto gik ind i stenbukken. Her har vi, kan jo følge pilen, som jeg har her. Her er stenbukkens tegn. Og Pluto, som nu er her i starten af vandbæren. Nu forsvandt Pluto lige pludselig. Jeg går herop igen. Pluto, der i starten af vandbæren, der gik ind i vandbæren. En planet set fra jorden går frem og tilbage. Altså set fra jorden bliver en planet i en periode retrograd. Det vil sige, at det ser ud som om den vandrer baglæns. Vi kender fænomenet, vi sidder i et tog, og så er der et andet tog, der overhaler os, og så kommer vi i tvivl, om det er os, der bakker, eller
om det er det andet tog, der kører og så videre. Så sådan har Pluto jo også en bane med, at den vandrer ind i et tegn, og så går den nogle skridt tilbage, så går den ind igen. Og Pluto kom ind i vandbæren omkring den 23.3. her sidste år. Og så at sige på dagen begyndte alle at snakke her i Vesten om chatrobotter. Og det med at have noget med EDB og alt muligt, det har også noget med Pluto at gøre, fordi det er noget med kontrol. Og vandbæren er jo folkets tegn. Så nu begynder folket at ville have mere af en ny teknik, som kun de privilegerede har haft før. Men som sagt tager Pluto et kredsløb på 248 år. Og den blev fundet, men har det sådan, som astrolog, man er meget interesseret i, hvad skete der egentlig på jordplanen, da en ny planet bliver fundet? Og Pluto blev fundet i 1930, så den har altså det første, man opdagede på jordplanet, var krakket i Wall Street, der i 1929-30. Så Pluto har med yderverdens ressourcer, inklusiv penge. Så den har med finanser at gøre. Ikke kun finanser, der er udmøntet på penge, men alt, der har med dybe værdier, dybe indsigter. Og Plutos eneste formål, den står jo langt fra helheden, hvis vi kan komme tilbage til her. Altså man kan sige, at alt det foregående, som har forskellige koder i vores sind, der står Pluto som den sidste, og vil rense ud i alt det, som vi har fået forkert bygget op inde i os. Og det tager jo mange kredsløb. Men nu er den i hvert fald inde i et kredsløb, der omhandler, at den er gået ind i vandbærens tegn. Det er sådan, at hvert eneste tegn har en bestemt udtryksform, kollektivt. Og vandbæren, det er folkets tegn. Det er alle de fællesskaber og grupper, folket laver uden om de større regeringer. Regeringer og des lige fabriksejere og samfundsspidser, det ligger i stenbomstegn. Og det er der, den kommer fra, Pluto. Ja, fordi at den går mod uret. Alle planeter går mod uret. Præciseret, ja. Og da Pluto gik ind i stenbukken, altså at den startede hernede i Krebsen, da den blev fundet, og så i 37, så gik den ind i Løven, men nok om det indtil videre, og den står cirka mellem 12 og 20 år i hver tegn. Og da Pluto gik ind i stenbukken i 2008, nu må vi huske, at Pluto har med finansverden, økonomi, og stenbukken er jo de højeste økonomiske poster i samfundet, så fik vi en finanskrise lige med det samme. Det kunne astrologerne jo godt forudse. Og så er den vandret videre, altså den er renset utrolig meget ud, så der er mange firmaer, der måtte bukke under, fordi de har bygget deres kultur på forkert grundlag. Det kan være med børnearbejde, det kan være alt muligt. Nu må vi også huske på, at det er ikke sådan, at de bukker under alle sammen, men undervejs vil de bukke under, fordi Pluto vender tilbage til stenbukken omkring, når der er gået sådan omkring 248 år. Det er Plutos kredsløb 248 år. Og meget pudsigt og meget tankevækkende, der er det sådan, at da Amerika blev dannet, det er cirka 248 år siden, der stod Amerikas Pluto omkring de der 27 grader i stenbukken. Og nu for første gang har vi et land, hvor man kan kalde, at Pluto har vendt tilbage til sin egen post,
sit eget sted. Og det vil sige, at den begynder at skabe et nyt kredsløb. Så USA bliver ikke, hvad det var, som vi troede, det var tidligere. Man kan også se alt det vrøvl, der er i USA med Biden og Trump, og der er faktisk ikke rigtig nogen præsidentkandidater, der kan komme ind og indvirke. Det drejer sig om at bygge et helt nyt fundament op. Og nu er den altså gået ind her i vandbæren, som den gjorde sidst her den 23. marts, og så gik den tilbage til stenbukken i midten af juni, og nu er den gået ind i vandbæren igen den 21. 22. januar. Det er sket lige her for nylig. Og vandbæren er jo som sagt folkets tegn. Så alle de der steder i alle lande, der har følt sig lukket og undertrykte og alt muligt, begynder at lave større og større oprør. Det tager jo omkring sådan 20 år for Pluto at gå igennem vandbæren. Dog skal det siges, at Pluto går tilbage til stenbukken omkring i september, og først i november går den rigtig ind i vandbæren. Og når jeg siger rigtigt, så er det for at blive der. Så går den ikke tilbage til stenbukken mere. Et billede af en vandbærer her. Vandbæren har ikke noget med vand at gøre. Altså, mange kalder tegnet for vandmand. Men vandbærer er jo, at det er en åndelig person, der gyder vand ud over menneskeheden for at give dem nogle nye redskaber, nogle nye indsigter, nogle nye veje og mål til at nå større frem. Og der ligger det i vandbærens tegn, at det er de store videnskaber, der ligger der. Så vi får nok igen de næste 20 år et hav af nye opfindelser, som vi selv ikke kan forestille os på nuværende tidspunkt. Yes. Indtil videre. Men Jamen, jeg vil bare lige høre, om det var for teknisk, om det kunne fattes. Jeg blev meget... Jeg synes, det var rigtig oplyst og alt muligt andet, og det er der så også, sikkert også nogle andre, der synes. Det må vi håbe, ja. Men, det var sådan i gamle dage før, at så nu går jeg lige tilbage igen til de planeter her, fordi som sagt kendte man kun til og med Saturn, og i 1781 blev Uranus opdaget, og der skete også mange revolutioner. Blandt andet den franske revolution med lighed, frihed, lighed og broderskab. Og man mener, at den der Uranus her, det er den planet, der fremover får mere og mere indflydelse i vandbærens kvaliteter, udtryk. Og så i 1846, der fandt man Neptun, og den kommer fremover til at høre mere og mere til fiskenes tegn. Og så er der Pluto, som mere og mere kommer til at styre skorpiontegnet. Og skorpiontegnet har vi alle sammen. Det er jo det tegn, som sørger for, at vi får renset ud fra det lavere begær. Får mere psykologisk og powermæssigt styrke til at komme ud med de kvaliteter, vi nu engang har. Så sådan er det 2024. Der er mange, der er lidt bekymret. Hvad sker der? Selv astrologer er lidt bekymret, fordi altid når Pluto går ind i et nyt tegn, så sker der nogle helt nye ting, som man har meget svært ved på forhånd at få kontrol over. Jeg ved ikke, om I kan huske der i 1984, at der var mange, der troede, at det år der ville omhandle utrolig meget af det, som George Orwell havde skrevet
i sin glimrende, fantastiske bog, det hed 1984. Men der var det, at Pluto gik ind i Skorpionen i sit eget tegn i 1984. Og der var det, at for første gang, at IBM, de sendte en computer på markedet. Og der var sikkert en masse kampe der, men det var også i den periode der, at folk begyndte den helt store selvudviklingsperiode med at komme dybere og dybere ind i deres eget indre sind. Og i 1972, der gik Pluto sørme ind i vægten. Og hvad skete her i Danmark især? Jamen, der kom vi ind i EU, eller EF, som det hed dengang der. Og så er det også meget påfaldende, jeg snakker meget om, at Pluto har med økonomien at gøre. Og de mennesker, der er født fra 1937 til 1956, de har alle sammen Pluto i løven. Og Pluto er forhøjet i løven. Det vil sige, at den i sig selv magt, der ligger i løvetegnet, magt forstået på den måde der, at den er den kreative, bevidste jeg-energi, der vil skabe et eller andet. Det er jo den energi, som gør, at vi i mange henseender, os der er født fra 37 til 56, vi har krævet utrolig meget af verden, af os selv, af samfundet. Og det er påfaldende, at de mennesker, der er født efter 57, hvor Pluto gik ind i Jomfruen, at de kan ikke mere få de der penge fra det offentlige, som vi har kunnet, os der har Pluto i løven. Altså den ordning med at få en efterløn, som var en fantastisk god ordning, den sluttede mere eller mindre for de mennesker, der er sådan, har Pluto i Jomfruen fra 57 og frem. De kan ikke få efterløn, når de bliver 60 år. De må vente sådan 3-4 år mere. Og man kan også sige, at stort set så kræver vi mennesker med Pluto i løven jo mange ting af staten, af verden. Og det er jo faktisk også, de er lidt bekymret for, der vil sprænge budgetterne på plejehjemmen og sådan noget, fordi at vi vil have billard i kælderen og rødvin til maden og så videre. Og så vandrer det videre fra Pluto i Jomfruen. Det er altså den mest berømte årgang er faktisk 1965-1967, fordi der stod Pluto sammen med Uranus i Jomfruen i opposition til Saturn i Fisk. Og det er de perioder, eller de mennesker, der er født i den periode der, som har utrolig svært ved at finde ud af, hvad er deres egentlige job i verden? Hvad skal de egentlig? De har så mange energier, men de er også meget, meget tænksomme med hensyn til at finde de rette former for at være til. Det er, Jomfruen er jo småtingsafdelingen, petitesserne, systemerne. Og hvis vi sætter det hele i et højere kulturelt plan, og ikke snakker om personer, der er født i bestemte tegn, men blot snakker om, at de her 12 tegn bestemmer en eller anden form for kollektiv udvikling for os alle sammen. Ikke kun personligt, men også for landene. Så er det sådan, at vædderen, indgangen til vædderen, det er jo forårsevndøj. Det er her, at starten er, fordi vædderen er et jeg-betonet tegn. Det er herfra, at vi sender energien ud som den allerførste energi. Og så skal det jo igennem den der runde på de der 12 tegn, som går mod uret. Og nu vil jeg ikke sige så meget om alle tegn, men det er påfaldende, at lige over for vægten, eller over for vædderen, der ligger vægten.
Og vægten er parforholdstegn. Det er alle de andre. Og lige kort efter parforholdstegn, eller forholdet til alle de andre, så kommer man til det tegn, der omhandler skorpionen, hvor Pluto får en større og større plads i. Så der skal man ind og forandre alt det, der er bundet op i andre menneskers behov, som man har måske sagt for meget jo til, og indgået aftaler med, som man ikke rigtig har været tilfreds med. Man skal ind dybt inderst inde i ens liv og finde ud af, at det er den rigtige vej at gå. Og så er det meget påfaldende, at i gamle dage, så styrede de to største af planeterne, vi kører lige tilbage igen, Jupiter og Saturn, som I kan se, at det de største, de styrede de 4 sidste tegn her, hvor at Jupiter styrede skytten. Altså når man har gravet i sig selv, så får man jo en større, om jeg så må sige, filosofisk forståelse af livet. Og Jupiter styrede samtidig fiskene, som gjorde, at man i den der forståelse, man fik efterhånden, kunne hjælpe helheden til en dybere erkendelse om, hvad vej at de skulle træde. Altså fiskene er det største tegn for upersonlig hjælpsomhed. Og Saturn fik de andre 2 pladser, stenbukken og vandbæren. Saturn styrede jo den sidste planet, vi kunne se med et blåt øje. Den styrede enhver form for grænse, enhver form for vækst. Den løftede pegefinger ind i os selv som vittigheden. Og den fik pladserne lige over for de 2 tegn, som i sig selv styrer himmellysene. Månen styrer krebsen, og solen styrer løven. Så vi skulle ikke bilde os for meget ind. Og nu er Pluto altså kommet til vandbæren, hvor den vil rense ud. Yes. Du er der stadigvæk, Søren? Ja. Ja. Jeg kunne godt spørge om noget, men jeg vil ikke, jeg foregriber måske det, du har tænkt dig at sige. Har du tænkt dig at sige noget mere, eller hvad? Nej, altså at jeg kan jo køre hen og kigge, hvad jeg har lagt hen, ikke? Altså, fordi man har jo også noget med store tidsalder. Altså egentlig, så er vi, altså nu kommer jeg over i noget helt andet, som er ret vanskeligt at forklare, og som jeg ikke har nogen billeder på lige her og nu, men der er jo forskel på stjernebilleder og stjernetegn. Og stjernebillederne er af uens størrelse, hvor at stjernetegnene de er 30 grader lige store. Men cirka år 0, selvom der ikke er noget, der hedder år 0, cirka år 1 så, der faldt stjernebillederne og stjernetegnene næsten identiske. Og så er der en stor kollektiv rytme, som omhandler, at den gennemgår alle tegnene. Modsat det, jeg har forklaret, hvor at tegnene går mod uret, så går den anden rytme med uret og står cirka 2000 år i hvert stjernetegn. Så det er en stor rytme, man kender fra gammel tid. Altså den hedder forårspunktets præcision. Altså det er, at jorden har en hændingsakse på 23,5 grader, og hvis man ser jorden udefra, så ligner den sådan en snoretop, der er ved at miste fart. Og det vil sige, at Nordpolen, den laver faktisk en storcirkel på himlen, hvor er der, hvor vi kalder Nordstjernen i øjeblikket Polaris. Den vil ikke være Nordstjernen hele tiden, den skifter. Hver gang der går cirka 2000 år, så kommer der en anden pejlemærke nord. Så at Polaris er på vej til at skifte til en anden stjerne, altså Polaris, som er vores nordstjerne. Og de der rytmer der, hvor at fiskene er ved at slippe, og så kommer vi ind i vandbæren, svarer egentlig meget fint til det, at Martinus snakker meget om, at vi er ved at slippe fra bestemte kvaliteter i vores liv. Han kalder det dyreriget til menneskeriget. Og menneskeriget er absolut også vandbæren. Ikke sådan at forstå, at dyreriget er fiskene, men der ligger alt muligt blind tro
dogmatik og så videre. Nu skal vi over til, at vi skal udleve det i fællesskaber. Al den viden, som vi har. Så det bliver en tid, hvor vi egentlig sådan åbner os over for, at vi er sat sammen i større grupper, eller skal finde os selv i større grupper. Og den der rytme på, som går for 26.920 år, som er cirka 2.000 år i hvert tegn, jamen den har man en fornemmelse om, at her tilbage i løvens tegn, der var det en soltilbedelse, der var der. Men det var kun 10.000 år tilbage, at den sådan startede i løven, og så gik videre ind i krebsen. Men det har den jo gjort mange gange. Og det er derfor, vi kan læse om, at der er mange forskellige kulturer, som er gået til grunde undervejs. Det har noget med de der tidsalder at gøre. Jeg kunne godt tænke mig at spørge, altså hvad... Jeg har hørt, at astrologer mener, at det der med, at Pluto går ind i vandbærens tegn, at det kunne betyde, at der vil komme en masse oplysning. Der vil være en hel masse, der bliver afsløret. Noget svindel og noget camouflage og nogle komplot og konspirationer, skjulte konspirationer, at de ligesom vil blive, at der vil komme lys på. Ja. Så de ting vil blive afsløret. Ja, det har du ganske ret i, altså, og det skete allerede, mens den var i stenbukken, ikke? Altså, som er et jordtegn, som omhandler, at den er bygget, altså der er 3 stjernetegn i hvert element. Der er i jordtegn, der er det tyren, og så er det jomfruen, så er det stenbukken. Og stenbukken, det er der, hvor vi færdiggør tingene, hvor vi rammer dem ind som et samfund, for eksempel, eller en fabrik, eller noget andet. Og når Pluto har gået igennem der fra 2008 frem til nu 2023-24, så har det været en masse af de der store enheder, som har måttet erkende, at de ikke kan overleve, fordi der kommer for meget lys på. Lys på alt det, som de har gjort galt. Og det vil selvfølgelig fortsætte ind i vandbærens tidsalder. Vandbæren, at det er jo alt muligt med teknik og sådan noget. Så efterhånden finder vi jo en ny måde at agere et teknisk samfund på, altså nye opfindelser. Men altså hvert gang der kommer nyt, for eksempel chatrobotten og sådan noget, så starter det jo en stor bekymringsfase hos mange mennesker. Kan vi nu stole på de oplysninger, vi får fat i og så videre? Og der er det jo sikkert meget med, at folk bliver nødt til at sætte sig mere ind i deres egen skelneevne med hensyn til, hvad der er sandt og hvad der ikke er sandt. Fordi det bliver mere og mere mudret til med, hvad siger chatrobotten og hvad siger personen selv. Men Martinus, han har jo snakket om, at grund til alt det her, alt det mørke, vi skal igennem i øjeblikket, altså det virker som om det er koncentreret sådan noget, det er jo fordi, at der kommer mere og mere lys i verden. At bevidstheden hos hele verden stiger, og hver gang der kommer mere lys på mørket, så begynder det altså alle de dårlige ting begynder sådan at blive oplyste, eller det modsatte i starten, hvor de kryber længere ind i mørket, hvor de bliver svære og svære at få øje på, indtil det hele bliver oplyst. Ja, det er det, der er det sjove ved, at man kan godt få den fornemmelse, at der bliver mere og mere mørke. Ja. Men Martinus, han siger, nej, men det er en forkert måde at se det på, fordi det, der faktisk taler om, det er, at der kommer mere og mere lys. Ja, men lige netop. Og så bliver det afsløret, som før lå i mørke, ikke? Ja. Altså før at jeg stødte på Martinus, der havde jeg læst, at alle de der tidligere mystikere, okkultister og seere, de havde alle sammen snakket om, at den bedste tidsalder ville være vandbærens tidsalder. Og det er den, vi er på vej ind i.
Men det er klart, at være på vej ind i noget, gør jo egentlig, at man sådan er ved at fjerne sig fra noget andet. Og det andet, det er står og haft 2.000 år på bagen, og lader sig ikke overgive lige med det samme. Den står jo og holder fast i nogle gamle energier. Det kan vi se over hele verden med gamle energier, som samler sig, ikke? Altså med jødedommen og hvad der ellers er. Før at den nye energi kommer rigtig på banen. Og det er også derfor, at Martinus snakker meget om, at først om cirka 3.000 år, der når vi frem til de fleste af os et stade, hvor vi ikke behøver hans værk mere, hvor vi selv er i stand til at få den der åndelige forståelse af verden. Men altså, det der, at Pluto går ind i vandbæren, altså det vil på en eller anden måde accelerere den der udvikling med hensyn til, og hvad skal vi sige, at mørket, at vi får det frem, som mørket gemmer. Ja. Kan man måske udtrykke det. Men det kan man godt udtrykke, og det er jo ikke meget påfaldende også, at, nu var jeg lige hen i tegn her, at vi havde jo, som jeg prøvede at forklare, at enhver planet styrer et bestemt tegn. Og selvom at sol og måne ikke er planeter, så hører de til planetverden for en astrolog. I stedet for at sige, at der er sol og måne og 6 planeter, så vil en astrolog jo altid sige, eller 8 planeter, så vil en astrolog altid snakke om 10 planeter, inklusiv sol og måne. Og solen styrer jo løven, den ligger lige over for vandbæren. Og solen det er jo lyset. Så det er klart, at lyset spreder sig ud i vandbærens tegn. Og der kommer Pluto, som er den mørke tilskikkelse. Altså den styrer skorpionen, som er det dybe lag i alle mulige sammenhæng. Det mørkeste af det mørkeste. I gamle dage var det jo hadets, underverdens hersker og dødsrigets hersker. Så at den kommer jo ind og har brug for at rense ud i alt det, der foregår blandt mennesker imellem. Altså hernede, vandbærerne er i lufttegn, og de 3 lufttegn, det starter med tvillingen, som er naboer, søskende og lokalsamfundet. Og så går det over til vægten, som er det næste lufttegn, der har med mig og dig, pardannelsen, tætte relationer, og så kommer det op til vandbæren, som har med grupperelationer, har med frihedsbehov, har med at ville frihed for enhver pris. Det vil sige, at det er jo med sådan en stor overskrift, så er det samfundet. Det er alle de grupper, der er i samfundet. Man kan godt sådan med stor overskrift sige, at det er samfundet i alle lande. Ikke? Altså også, tingene bliver jo også mere og mere globale, ikke? Og der bliver snakket så meget om de der overnationale skabelser, der er fundet sted inden for de sidste 50 år, ikke? Ja. Med FN, og nu også med World Economic Forum, og WHO og så videre, ikke? Og der sker jo alle mulige afsløringer, at de i virkeligheden er blevet infiltreret. Yes. Så FN startede jo som noget meget positivt, ikke? Men, og så kom WHO og World Economic Forum, men der er jo ingen, der har valgt de der mennesker. Altså, det er jo nogle skjulte interesser, som har skabt dem. Ja. Og så vil de regere over os andre. Og det er jo nok det, der vil ske, håber jeg, altså at de ting bliver afsløret. Det er der en stor chance. Hvem er der trækker i trådene i de her store organisationer? Ja. Men det vil der være en stor chance for, altså hvis det ikke lykkes den her gang, så vil der gå 248 år igen, før at det måske kommer til at lykkes rigtigt med det, der bliver påbegyndt nu. Altså alt, der bliver påbegyndt nu, det går jo også i kredsløb. Ja. Og hvis det ikke bliver renset ud nu, altså hvis nu kredsløbet med det, der bliver påbegyndt, får en Pluto-status, altså med
at man kan se, at det har noget med økonomi, det har noget med dybe tråde, altså noget mafia-lignende i alle mulige sammenhæng. Altså mafiaen er jo også styret af Pluto eller Skorpionen, fordi at det er jo dybe hemmeligheder, der ligger der. Og hvis det ikke bliver løst den første gang, jamen så går der jo kun, jeg siger kun, fordi at livet er jo evigt, ikke? Altså, så går der jo kun sådan 248 år, så kommer det jo tilbage igen samme sted. Ikke? Altså USA har jo lige lavet et kredsløb. Jeg tror, jeg fik skrevet det her. Pluto i vandbærerne, den var sidst i 1778 til 1798. Og USA blev jo dannet i 1776. Den 5. juli. Og der stod Pluto omkring en 28 grader i stenbukken. Og der har Pluto lige været hen over de sidste 2,5 år. Så alt, der er sket de sidste 2,5 år, inklusive alle de der personer, der som prøvede at omstyrte kongressen i USA. Ikke? Altså, det hører med i alt det der med, at når et land har en Pluto-forbindelse, og den vender tilbage til der, hvor den startede, så vil landet jo gennemgå store processer for at finde et nyt ståsted. Svarende til, at hvert eneste år, når vi har fødselsdag, så kommer vi jo højere og højere op. Vi bliver et år ældre, og dermed lidt mere klogt. Og nu handler Pluto ikke om klogskab, men det handler om dybe drifter, som skal forbindes med resten af kroppen, eller med resten af landet, hvis det nu er USA. Så USA bliver ikke, hvad vi troede, det engang var. Så den renser ud der, og det er jo også påfaldende, at jeg læste et sted, at her i 2024, der er 70 lande i hele verden, som går til valg i 2024, inklusiv Rusland og Amerika. Så der sker jo nogle utrolig store ting på i verdensplan. Men en interessant spørgsmål, det er jo om, altså, almindeligvis så får man jo at vide, at man er lidt skudt i hovedet, hvis man interesserer sig for astrologi. Men spørgsmålet er, om dem, der bestemmer i verden, om så må sige, præsidenter og alt muligt andet, om de i virkeligheden ikke benytter den her videnskab. Jo, der har været mange snak om, altså blandt andet at den kvindelige del af det der parforhold med Ronald Reagan, hun gik jo til astrolog og fik en masse at vide der. Ja, og der er ingen tvivl om, at hun sikkert i gode stunder har siddet og snakket med sin mand, og måske rådgivet ham om, at han skulle gøre det og det. Der går også mange tanker om, at 2. verdenskrig blev udkæmpet mellem 2 astrologer. Tyskerne havde deres egen, Karl Ernst Kraft, og englænderne havde Louis de Wohl, som har skrevet en glimrende bog om om sit virke som astrolog i Hendes Majestæts hemmelige tjeneste. Jeg kan ikke huske, hvad bogen hedder, men den er oversat til dansk i hvert fald. Og fra gammel tid, altså vi skal ikke ret langt tilbage, altså Tycho Brahe var jo en af de sidste, som kan man sige, som astrolog dyrkede det fællesfag astronomi og astrologi. Altså man kan sige, at en astrolog bliver jo nødt til at sætte sig rigtig meget ind i det astronomiske, hvorimod den modsatte vej, en astronom behøver jo ikke sætte sig ind i det astrologiske for at få svaret. Nej, okay. Man kan sige, at det videnskabelige, at det er jo det astronomiske, altså det vi forstår ved videnskab, hvor det astrologiske, det er jo mere den kunstneriske disciplin, hvor man sådan fornemmer, at hvert
energilegeme i himmelrummet har en bestemt kvalitet, som præger sig ind i alt muligt, inklusiv mennesket. Det er jo meget kendetegnende for vores tid, ikke? Som er meget materialistisk, at man har betydeligt mere respekt for astronomi end for astrologi, ikke? Jo, meget. Og det der med astrologien, nu kommer jeg tilbage til det, ikke? At det har været brugt af, om man så må sige, af magthaverne, som, og de har prøvet på at latterliggøre det, så vi andre ikke kunne bruge det. Ja. Og så det kunne måske være en af de afsløringer, der kommer om ikke så længe, når nu Pluto går ind i vandbæren, ikke? Om så må sige, det bliver astrologien bliver ligesom hvad skal vi sige, bragt frem og bliver taget seriøst, ikke? Jo, ikke altså, og det pudsige er, at det er godt, du lige nævner det, fordi at helt fra tidens morgen, der har man snakket om, at vandbærens tegn er astrologernes tegn. Altså, at det er i det tegn, astrologien hører til, hvis man sådan kan sige, der er et tegn, hvor det virkelig hører til. Og den dybe forståelse af livet på, som indebærer mere end det rent fysiske, det er jo Pluto. Så nu, som du selv er inde på, at nu er der stor mulighed for, at astrologien kommer tilbage på sin retmæssige plads. Og det er også det, nu kommer jeg til at tænke på, der var sådan en musical, som hed Age of Aquarius. Det hed Herre. Ja, og det er jo morsomt, at vi får at vide, at det er noget fis og ballade med astrologien, men Hollywood, eller hvem det nu er, der laver de der musicals, de ved sgu godt, hvad det er. Ja, det har du ret i. Og det er jo et tegn på, at vi har altså noget at lære her om astrologi. Ja, simpelthen. Ja. At det ikke er det pjat, som det mange gange gøres til, ikke? Jo. Og vi er jo en meget berømt land for vores astrologer. Vi har haft mange kendte astrologer i Danmark igennem tiderne. Altså Tycho Brahe er nok den, der var mest kendt. Men hvis man lærer om Tycho Brahe i skolen, så er han jo ikke astrolog, så er han jo astronom. Ja. Men alle dem tidligere, der var astronomer, de var jo også astrologer. De brugte jo det astronomiske for at kunne opstille et billede på, hvordan himlen så ud og tyde det. Altså, der havde man jo brug for det astronomiske. Så Tycho Brahe og Galilei, Copernicus og Kepler og sådan noget, var jo astrologer. Kender du noget til Nostradamus? Var han også astrolog? Han var også astrolog. Ja. Og han er jo meget sådan, i vores Martinus-kredse jo meget kendt. Altså, Martinus havde jo en bog af Nostradamus også. Ja, han tog Nostradamus seriøst. Ja, klart. Ja. Jeg har læst, det er et par år siden, men den er meget tankevækkende. Det er en dansk forsker, en lektor på en eller anden handelsskole, der har skrevet nogle bøger. Men i en af de der bøger, så kommer han ind på Tycho Brahe. Altså, at den omhandler faktisk Tycho Brahe, skrevet som en kriminalroman på et eller andet plan, hvor der er et gammelt brev fra Tycho Brahe, et gammelt budskab og sådan noget. Og det viser sig jo, og det ved alle jo, at Tycho Brahes Wien var jo et centrum i Europa, og måske også i hele verden, hvor alle store ånder tog til. Og altså, at det var sådan en magtcenter for filosofer og videnskabsfolk, for astronomer, astrologer og så videre. Men noget, at de ikke rigtig ved, det er egentlig, ifølge den bog der, han følger den tanke med, at oppe på Kronborg, der hænger der et tapet, hvor at Frederik jeg kan ikke huske, hvad kongen hed, der herskede, mens at Tycho Brahe herskede. Men der er den konge, og så er der den lille dreng, som er Christian den 4. Han kom efter den anden.
Og så er der en mand i baggrunden, hvor man kun ser det ene ben og så kroppen. Og man har undret sig over, hvem er den herre der fylder så meget på det tapet der, men man har aldrig rigtig fundet ud af det. Bogen hedder Manden på tapetet. Aha. Og ifølge den bog der, som jeg synes er så spændende, fordi den er opbygget som at det godt kunne være sandhed, der er det, at Tycho Brahe var på dannelsesrejse, inden han faktisk fik øen Hven. Og på en af de dannelsesrejser sydpå, der mødte han en kvinde. Og den kvinde der blev mor til Shakespeare. Aha. Og Shakespeare, han har været på Hven i utrolig mange år og fået en dannelse der i, eller at det har han været ifølge bogen. Ikke? Ja. Men det er jo sjovt, han har skrevet om Kronborg og to be or not to be. Ja, netop. Ja. Men altså ifølge bogen, at der virker det sandsynligt, at Tycho Brahe er far til Shakespeare. Okay. Ja, Shakespeare, han er jo en omdiskuteret person. Der er jo nogen, der mener, at han står for noget helt andet, ikke? Altså, det er nogle andre, der har lavet det og sådan nogle ting. Ja. Der er mange historier om det. Ja, meget. Men altså, bogen er glimrende skrevet, synes jeg, og meget tankevækkende. Den hedder Manden på tapetet. Okay. Kan vi sige mere? Nu er der snart gået en time. Ja, men jeg tænkte på, at vi har jo faktisk et kredsløb. At vi har nået en time. Ikke? Jo, det er jo også et kredsløb. Og det er jo også et kredsløb. Ja. Og det er der 24 af på et døgn. Så det kunne jo godt være, at vi skulle slutte med det her kredsløb her. Og så kan vi jo altid tage noget op senere til Søren. Jamen, skal vi så ikke sige tak? Jeg siger mange tak, fordi at du foreslog det. Ja, jamen, det er godt.